Da Vinci-systemet. Ved hjælp af episk hæsblæsende forskning har vi opfundet Da Vinci-systemet. Ich bin Chirurg. Ich bin Chirurg. Ich bin Chirurg. Ich bin Chirurg. Denne mand siger, han er kirurg, så han kommer til at styre maskinen. Han vil først demonstrere sine færdigheder på en vindrue. Patienten er ikke helt til stede, så vi tænder ham lige. Sygeplejersken skriver derefter det hemmelige kodeord for at tænde ham. Sygeplejersken klargør patienten med sugekopper inden operationen. Dette er kirurgen under operationen. Operationen var vellykket takket være Da Vinci-systemet. Det er hvad der vil ske, hvis du ikke benytter dig af Da Vinci-systemet. 9 ud af 10 tandlæger anbefaler Da Vinci-systemet.